Det her er den nye Kia Sorento Plug-in Hybrid, og det er endnu en af de bilanmeldelser, der indledes med et wow, fordi wow, det her, det er en 7-personers fuldfed, firehjulstrukken SUV med en frapris på 430.000 kroner. Nå Henrik, så må du føle dig pænt dum over, du i for et par uger siden udnævnte Toyota RAV4 med en fraværelse på 420.000 til at være den bedste plug-in hybrid SUV til under 500.000. Fordi hey, her, det er en større bil, du får mere plads, så må det her være den bedste. Ja, på papiret, ja, i virkeligheden ikke helt. Men det vender jeg lige tilbage til. Lad os lige tjekke dens dyder ud. Ja, det er en plug-in hybrid. Herude foran, der ligger en benzinmotor på 180 heste. Så hernede i gearkassen, der ligger en 91 hestes, 95 hestes elmotor. I hvert fald så yder de to til sammen 265 hestekræfter, og de sendes ud til alle fire hjul. Så ligger der her et batteri på 13,8 kWh, og det giver bilen en elektrisk rækkevidde på 57 km. Teoretisk på en opladning. Den lader med 3,3 kW, og det vil sige, at det tager 3,5 timer at lade den op i en hjemmelader. 7 personers, det er jo i virkeligheden en af bilens store forser, så lad os lige tage et kig først på bagagerummet. Det er kun på 175 liter, hvis man vel at mærke har de her sæder, bagerste sæder oppe. Man kan også lægge dem ned. Ups. Sådan der, og så har man jo et gigantisk bagagerum. Så der er der lidt gyngende karusellerne, hvor der er plads til 7 personer, eller hvor der er plads til 5 og masser af bagage. Men de her bagerste sæder er standard i alle Kia Sorentoer, også plug-in hybriderne. Lad os se, om der kan gemme sig en voksen mand herinde. Først er der det almindelige bagsæde her. Og godt med plads her. Og så fint med hovedhøjde, som den her den har panoramasodetaget, som er ekstraudstyr til 20.000. Og medmindre du virkelig godt kan lide det, så vil jeg nok spare mig bagerste sædearrangement. Så trykker man på en knap her, whoops, så hopper det frem, så skal jeg ind her. Ja, det er næppe nødvendigvis til voksne. Og så gør vi sådan her, kører dem tilbage, og det er selvfølgelig ikke her, de sidder. De vil sidde ligesom det her over, og så kan I godt se, så er min benplads væk. Og der er ikke det, der ligner støtte til lårene. Det bæreste sædesæt, hovedet banker også på, det bæreste sædearrangement her, det er til børn. Men stadigvæk, den er 7 personer, så det er en plug-in hybrid, hvor der er plads til 7. 5 voksne og 2 børn. Det er altså meget godt gået. Lad os gå om og kippe kabinen, så jeg overhovedet kommer ud herfra. Jo, sådan der. Testbilen er topudstyrsudgaven premium. Og så har den panoramasoltaget, og det her er Napa-læder lædersæder med. Så den løber altså op i 580.000 kroner. Så det er ikke sådan her, bilen ser ud til 430. Men alligevel til 430.000 har du en lang række af standardudstyr. Ja, skærmen her den er lidt mindre, men ellers så er den faktisk særdeles veludstyret, også i basisudgaven. Indretningen, den er meget kantet og maskulin og brutal, ligesom det ydre design. Du har de her luftdyser, som er meget sådan in your face. Og så har den sådan nogle meget funky små designelementer, som faktisk der er lys i her, som gør den lidt super fed om aftenen. Det ser virkelig, virkelig godt ud. Materialekvaliteten er god, og der er ikke den store variation i materialer, som man altså nogle gange oplever i de her koreanske biler. Så det giver faktisk et ret lækkert totalindtryk. Og så er den funktionelt. Ja, der er piano lagt hernede, der har vi diskuteret til ukendelighed. Jeg er ikke fan. Men funktionelt fungerer det ret godt. Der er fysiske knapper på rattet, der er fysiske knapper på døren, der er delvis fysiske knapper til klimaanlægget. Hernede har vi gearvælgeren, som er en drejeknap. Så er det forskellige drive modes. Varme i rattet, tingeltangel, her er knappen, som man kan vælge mellem, om man vil køre ren eldrift eller hybriddrift. Og det er en af bilens akillessener, så det vender vi lige tilbage til. Totalindtrykket af kabinen er dog, at den er lækker, og den er funktionel. Og nu hvor jeg er sammenlignet med Toyota RAV4 lige før, så er den her en halv kry over på luksusfornemmelse. Og det er selvfølgelig, fordi jeg sidder i den her topudstyret udgave, men stadigvæk, den gør det altså. Den gør det ret godt. Alligevel er det ikke den bedste SUV, du kan få til under 500.000. Og nu skal vi høre, hvorfor. Vi skal ud og køre i den. Så grundlæggende set, så kører den her Kia Sorento plug-in hybrid
faktisk meget godt. Men den har noget i den hybridsystem, hvor den nogle gange bliver en anelse skizofren. Den er lidt ligesom, når en pige skal vælge date til et par sko, ikke? Skal jeg vælge? Ja, måske jo. Så når du gerne vil accelerere og afsted, og den kører i eldrift, så vil den sådan lidt, ja, vi tager benzinmotoren, og så lader vi alligevel være, og så vil vi godt bruge den lidt alligevel, og så vil vi ikke alligevel. Det er ikke det mest smooth og glidende plug-in hybridsystem, jeg har prøvet. Lad mig sige det på den måde. Så er der det med, hvor langt kører den realistisk set på strøm, og hvor langt kører den så, når batteriet er kørt tom, og den bare kører som almindelig hybrid. Hvor meget brændstof bruger den så? Det første tal, teoretisk set, er den opgivet til 57, og jeg kørte faktisk 50 km i går på en fuld opladning, hvilket var meget flot. Problemet er, at da jeg skulle køre de 50 km, hvor jeg prøvede at køre batteriet tom, der var motoren nede med at gå i gang. Hele tiden, så startede den lige en smule, bare brummende, og så gik den ud igen. Og så startede den igen, og så gik den ud igen. Og måske noget af det var i starten, at bilen var kold, det var 4 grader i kort, det var koldt forår, vi kører her i 2021. Så måske det var for at varme systemet op, den lige skulle have lidt hjælp. Men hvis jeg har lavet mit batteri helt op, og jeg vælger at køre på strøm, så vil jeg have lov til bare at kunne køre på ren strøm. Og det er der altså mange af konkurrenterne, der godt kan levere. Og det er lidt frustrerende, at den her bil ellers er så lækker og raffineret, som den er, at den der benzinmotor bliver ved med at blande sig. Og det er altså ikke kun, når den er kold. Det var også, da jeg havde kørt 25-30 km og stadigvæk havde 30% tilbage strøm på batteriet, så startede benzinmotoren lige pludselig. Og det var ikke engang, når jeg nødvendigvis havde brug for power. Det var bare det irriterende, og det synes jeg, det er et kæmpe handicap på, hvor velfungerende bilen er som plug-in hybrid. Ja, Henrik, jeg bliver nødt til lige at afbryde dig en gang, fordi nu har jeg lige på bagkant talt med Kia omkring den der motor, som er lidt irriterende, fordi den starter hele tiden. Kia siger, at det handler overhovedet ikke om, at de ikke teknologisk kan få den motor til at holde sin mund de 40-50 km, som elmotoren kan køre på rent batteri, og batteriet kan holde. Nej, det handler om, at Kia jo er tvunget til at give 7 års garanti på de der drivlinjer. Så grunden til, at benzinmotoren starter i tide og utide, skulle efter sigende være, at de vil gerne sikre sig, at motoren er varm i tilfælde, der bliver brug for den. Ja, en bekymring, som mange har ytret omkring plug-in hybrider. Så det er ikke, fordi de kan lave en hybriddrivlinje, hvor motoren holder sin mund. Nej, de vil simpelthen bare gerne have, at motoren altså har en vis driftstemperatur. Så derfor så starter den lige gang imellem, kører lige 20 sekunder, bare og så slukker den igen, sådan den er klar, når der er brug for den. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke sikker på, at jeg køber den forklaring, som værende den definitive forklaring. Men hey, det er en forklaring, og så kan I jo selv vælge, om I køber den. Så det er det ene store kritikpunkt. Ellers så passer det meget godt med 50 km. Det er meget flot, det er meget gået. Den anden ting, som er frustrerende, eller ikke frustrerende, men ikke overdrevet imponerende, det er brændstoføkonomien, når batteriet er kørt ned, og den bare kører som hybrid. Der kører den næsten 13 km literen, og det er faktisk ret flot. Altså, vi taler om en bil med en køreklar vægt på næsten 2,1 ton. Det er en tung bil, det er en stor bil, der er masser af vindmodstand. Det er en 7-personers bil. Er 13 ikke fint? Jo, det er egentlig, det er ikke dårligt i hvert fald, men den der Toyota RAV4, den kunne jeg få til at køre 16 km literen, uden at det var voldsomt vanskeligt for mig, og det er selvfølgelig helt grundlæggende set, fordi den her, den har en 1,6 liters turbobenzinmotor, og RAV4'en kører med en 2,5 liters benzinmotor uden turbo. Og der er bare noget ved den der sådan, volumen og bundtræk, du får i en motor med større slagvolumen, som er bedre, når du taler brændstoføkonomi. Og så har Toyota bare rigtig mange flere års erfaring end Kia med at lave hybridsystemer. Så på de to centrale præmisser, der slår RAV4'en, altså den her, ret seriøst. Og så er der det med poweren. Nu putter den i bund her, og vil gerne accelerere. Og det er da okay hurtigt. Den kører 0-100 på stedet mellem 8-9 sekunder. Det er jo ikke dårligt overhovedet. Men RAV4, den kører 0-100 på 6. Ja, topfart, der har den her næsten 200 km i timen. RAV4'en er kun 180. Hvornår er det, vi kommer op i nærheden af det i Danmark alligevel. Så, på værdi for pengene, der giver Sorento dig sindssygt meget bil for 430.000 kroner. Og det er helt klart en af de biler, du skal overveje. Og hvis du er i markedet for en 7-personers bil til under en halv million, så er det lige ved, at jeg vil sige, den her, det er helt klart vinder, for den leverer masser af plads og masser af praktisk anvendelighed. Og hvis du er super økonørd, og det er vigtigt for dig, at bilen kører super langt på literen, så er de her 13 altså ikke helt lige så godt som de 16, som en RAV4 kan levere. Så det kommer lidt an på naturligvis, hvad du er i markedet for. Og som 7-personers SUV, der er den værdi for pengene mæssigt fuldstændig on
unbeatable. I forhold til køredynamik, det er en stor, tung bil. Den er sat op lige lidt til den høje side, og her i plug-in hybridudgaven har også lidt store fælge på. Jeg synes faktisk, den er imponerende smooth. Jeg har formået lige at glemme et bump på vej ind i en landsby forleden, og det er ovenikøbet tæt på, hvor jeg bor, så det bump, det burde jeg kunne huske. Og der ramte jeg det med lidt mere, end jeg egentlig skulle, og det absorberede undervognen fuldstændig fint og elegant. Det gør den rigtig godt. I hurtige sving? Nej, det her er ikke en bil til hurtige sving. Der er den mindre imponerende. Så det er ikke en køredynamisk oplevelse, men den har power nok til at lave de der overhalinger, du får brug for at lave. Og den er skarp nok sat op til, at du ikke sidder og bliver køresyg, og den ikke er for blød. Så alt i alt en rigtig, rigtig, rigtig fin bil. Og mit indledende wow, det vil jeg gerne 100% stå på mål for. Den her bil, den er imponerende, og du får absurd meget bil for dine 430.000. Du behøver ikke engang at vælge den der upgrade til 470. Jeg vil bare tage den til 430. Men som plug-in hybrid betragtet på teknologien, der er den ikke klasseledende, og det gør, at det derfor ikke er den bedste til en halv million. Men en anden plads, det er altså heller ikke dumt for en Kia, der sidder ret meget lige i skabet.